Så bliver det morgen, og vi skal gøre os klar til at komme til Jylland. Nu er jeg hoppe i bad, gør mig klar, sæt noget hår. Så er håret blevet sat, så skal vi ud til Flemming og pakke resten. Er I klar? Du kan ikke slippe for det, Kjell. Færdig. Jeg vil da snart. Det er vel ikke snart. Jeg vil da snart. Det er koldt i Danmark. Mm. Det er godt, vi skal til Jylland, så. Hvor der er dejligt varmt. Lolland er i virkeligheden atlantisk. Så var ikke helt sådan ud endnu. Arh, det synes jeg var tageligt, at det kom ind. Ah. Hello. Jeg tænker på to valer herom. Ja, det er lidt dumt. Bum, det gør jeg. Yes. Fordi så er sådan... Vi tager ind i. Ja. Hvad så? Så er vi simpelthen på vejen. Så er vi simpelthen på vejen, ja. Jeg har ikke set noget. Men det er sådan, at når klokken er 10 i Danmark, så er det knopperstid. Men i mangel på bedre, så må vi jo tage noget sort guld. Hygger jer! Yes! Yes! De er dem, som spiller op, hvis alt går galt. Rigtige venner kan ej købes for penge. Men det er dem! Kigger man til øjne, det ligner her meget, der er make-up på. Der er han også. Jeg kan ikke gøre for, at de er så flotte. Jeg tror, at jeg kører bil. Du gerne vil være med i det her bane, så skal du vente til at køre bil. Vi er der lige midt, og klokken den er blevet... 23. Skal nok passe den her nærmeste. 35 er den nede. Vi drejer af mod Aarhus nu. Og naturen hvad, Kenny? Lang og larme. Lang og larme. Vi står på gyngen nu, vi er i Aarhus, og vi skal spille om hvad, en 5 timer eller sådan noget. Og sige hej til vores opvarmning. Sige hvad de hedder. Hej! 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 Det er ikke. Hvad er det, I hedder? Pistachioen er... Hvis du ser det her, så Bondo han er ved at sætte sin baritone til. Det er meget vigtigt. Det er ikke en guitar. Det er en baritone. Det er en baritone. Prøv at spørge, Bondo, hvad er Bondo? Bondo, hvad er forskellen? Baritone, det er en slags guitar. Fat det. Jeg kan ikke komme tæt på, mand. Hvad laver du? Jeg kan. Vidste du ikke det? Nu er det jeres første tur i Jylland. Er du spændt? Jo, man er altid spændt, selvfølgelig. Hvis ikke man har en lille smule sommerfugl i maven, så er man... Nej. Er I klar? Ja, for helvede. Er der nogen af jer, der har Facebook? Ja! Så gå ind og like os, for helvede. Jeg vil have jeg vil have nogen af jer, der har Instagram? Så gå ind og like os, for helvede. Jeg føler mig høj, men mit hjerte er glas. Så nu står jeg her. Finanskrise og begær. Dags! Vi er klokken er mange, og vi er på Mostock Festival nu. Og der står Frans. Vi står til en stor bunderørsfestival midt på Jylland. Men det er fag. Men det er fag. Vi skal spille i morgen, det bliver fedt. Vi skal spille senere i dag. Vi skal spille senere i dag, det bliver fedt. Det bliver fag. Øllet er lunkus, og det er været ikke. Hallo, og det bliver fag. Bondo har glemt at ringe til Jørg. Jeg har simpelthen glemt det. Jørg, hvis du ser det her. Entschuldigung. Bondo, du bist ein Dummkopf. Ja, jeg er en Dummkopf. En Dummkopf. Du skal ikke røre på mit telt. Du ikke. Så er der ingen, der gider at røre på sådan et telt som dit, mand. Nej, jeg vil se hyggeligt ud, når jeg ligger der og sover.
Wonder Woman. Kampevner. 78. Satans! Jokeren! Kampevne på 70. Så jeg vinder. Hvor er vi henne, Kenny? Jeg skal kun bruge det. Vi er simpelthen i campingvognen. Det er så dagens backstage-lokale. Det er simpelthen vores eget backstage. Ja. Så var der nogen, der sad og snakkede i går, da vi var ved at pakke sammen. Og se den der, mand. Campingvogn er alt muligt, mand. Åh, ja. Det ved man. Så ved man, så er man faktisk kendt, når man har en campingvogn. Ja. Alle store baser har det. Hvor er Walter? Nede i badet. Er det ikke på festival, mand? Sig lige igen. Jeg vil gentage mig selv. Vi skal spille i aften 0:30. Det skal lige siges, at det vi skal spille i aften er jo noget af det, der er med på pladen. Der er en del nyt materiale. Det er mega fedt. Og den plade har vi jo lovet jer, skulle komme her i 2015. Det arbejder vi hårdt på. Altså, ordentligt syg, G. Ja. Det er her flækker, mand. Det er her flækker. Det sker der, dansker. Vi glæder os. Følg med. Åh, du er sød, du er. Jeg er artist. Så hvis du nogensinde kommer med en øl, der ikke er kold nok, det kan de ikke byde mig, ja. For jeg er artist. Ja, Kenny. Ja. Vi skulle lige smutte ud og have noget benzin. Ja, det skulle bare lige 8 km væk til Ryg. Og så var det så, at vi havnede i Silkeborg, fordi... Kom vi forkert ud af Ryg? Det må vi næsten have gjort, fordi Himmelbjerget var tættere på, end det skulle have været. Ja. Men det er ikke, vi finder tilbage til Mostock, inden vi skal spille i aften. Jeg ved det ikke. Vi satser. Hvad så? Nu er klokken 10 minutter i 12. Nu synes jeg ligesom, at stemningen den er noget punkt, hvor jeg rigtig gerne vil op og så bare spille hele tiden meget. For det er, det er bare... Det er klar. Vi holder fest, og jeg skal lige have en spille lige om lidt. Og lad os håbe, det bliver godt. Det bliver pissegodt. Det bliver pissegodt. Fuck, man. Det er lige godt, at Daniel Ravn kan spille store trommer med tidsbehandling. Ja, det er sandt. En af de ting, som Jylland og Falster og Lolland har til fælles, det er, at vi alle sammen elsker at gå i muldjord med træsko på. Det går en jaktsko med dollar og kringer. Det går en muldjord med træsko på. Jeg går igennem gaderne, ser huset, ser bag facaderne. Folk de ser bare, men holder sig væk. Behandler mig som en sygdom, som en fucking mens. Vi er på vej hjem. Vi kører over Storebælt, for det ligger og sover om bagved. Super fedt job, men man kan nok ikke finde Mostock på kortet mere, fordi vi er fucking smadret og lortet. Så men, vi er på vej hjem. Hvad så, Kenny? Hvor fanden er vi på vej hen? Det spørger på bøgeren. Ude på Smutvej. På Smutvej? Det er en af de der berømte smutvej, Kenny han kender. Fedt. Vi er hjemme. Der startede vi for 2 dage siden. Klokken 9 om morgenen, og klokken er 7 eller andet lige nu. 2 dage senere. Jylland 24/7. Yeah!